Mit navn er Hans, eller rettere måske Hans Gårne, som jeg bliver kaldt. Jeg kommer her i museet den 9. januar og skal fortælle omkring mit liv. Mit liv det starter i Døstrup, hvor jeg er født og opvokset. Her blev jeg uddannet som gartner, der er navnet også måske. Herefter så tog jeg til København, hvor jeg arbejdede i et par år som gartner og anlægsgartner. Og så senere så vendte jeg hjem i 1975, der vendte jeg hjem her til Skærbæk igen. Jeg startede ved Falck i 1978, og hvor jeg først var redder, senere hen ambulancebehandler, og så sluttede jeg med at køre som paramediciner. Jeg har samtidig været 17 år i Skærbæk Byfest og været aktiv i andre foreninger også samtidig med. Nu er jeg en aktiv pensionist. Hvis du vil høre mere omkring de ting, der ligger ind imellem der, så er det 9. januar her i museet.